nedkæmpende mål. Man koncentrerer sig overhovedet ikke om den sårede. Enten så kan han, hvis han er vågen, og han er skudt i arme og ben, så tager han et tourniquet på. Det kommer vi lidt på det senere. Det viser, hvordan det ser ud. Det tager han på. Så holder han kæft og kæmper videre. Kan han ikke kæmpe videre, så holder han kæft og bliver liggende stille. Og de andre, de koncentrerer sig overhovedet ikke om ham. Der er faktisk forskningsresultater, det var, jeg tror det var SAS, der havde noget ude på et tidspunkt, hvor at, de egentlig gerne ville have kvindelige soldater med. Og man gik simpelthen ind og kiggede på, at den måde et kvindeskrig, det påvirker en mands hjerne på. Det gør, at der bliver flere såret under kamp af de mandlige soldater, end det gør, hvis det er en mand, der bliver såret. Og det er fordi, at når mænd de skriger eller hyler, så kan mænds hjerne ikke fokusere. Det er også derfor, for eksempel VDO, det er en kvindestemme. Hjerner reagerer anderledes på en kvindestemme end en mandestemme. Det kan vi ikke lave op på. Så derfor har man simpelthen valgt ikke at have kvinder med i de her specialenheder. Det var israelerne, der gjorde sådan. Var det israelerne? Ja. Det der dyrt købt erfaring. Så meget for ligestilling. Der er lige selv for ligestilling. Det vil ikke finde os i. Nej, men det er egentlig ikke kvinderne, der er problemet, det er jo mændene. Ja. Det må vi jo bare sige. Du skal bare være en kvinde her. Jeg kan simpelthen ikke koncentrere mig, nu er her. Nå, er det i orden, jeg trækker lidt op i det, tror jeg? Ja, vi vil se noget. Det var sådan, at jeg kom hen her, og så sætter man, jeg bukker mig helt ned, så langt det er muligt, at vi nu under beskydningen, så vil jeg være helt og så tager jeg og sætter mig på knæene. Så vil jeg lige løfte op. Ja, kom op. Ja, hvad er der sket med dig? Så ligger jeg ham tilbage. Grunden til, at jeg sætter ham her nu, her, så vidt det er muligt, det er fordi, at så bliver han ikke afkølet på jorden. Så hans kropskerne, den hæver fra jorden. Så vil jeg simpelthen tage, og er du med? Ja. Ja, det er godt. Vi skal fandme lige have kigget efter. Og det jeg nu kigger efter her, så kører jeg hænderne rundt på kroppen af ham. Her, trækker strøgen op over, her, kigger. Og det gør jeg simpelthen for at sikre mig ind i armhulerne, at der ikke skal være skudhuller. Lige nu kunne jeg sagtens tage et tæppe, det gør de fleste, de har et tæppe i deres fragtvest, der er pakket ud, og så hive den op over hovedet på ham nu, ned omkring kroppen, ned i bukserne, og så trække den her ud nu, fordi så har han latter til på, kan I se det? Så skal de ikke have ham pakket op igen. Så vil de lægge ham ned her, og så, det er altså store M og store C, at vi er ved at undersøge nu. Er I med på det? Ja. Så vil jeg tage her, så vil jeg tage hans ben, og knappe op. I solbriller på. Knappe op. Så vil jeg knappe hans bukser op. Og så vil jeg simpelthen gå ned, trække dem af. Og så vil jeg kigge i skridtet over det hele. Jeg vil vende ham om. Kig, om der skulle være, at han skulle i røven. Og så vende ham om igen. Det er mit store M, der er færdig nu. Så kan jeg sætte mig tilbage igen. Jeg kan tage bukserne på ham igen. Sætte mig op her. Og så skal jeg til mit dag. Jeg har haft kommunikation med ham. Jeg ved, at han har et fri dag. Prøv lige at trække vejret godt. Ja, og var det nu under kamp, og så jeg ikke kunne høre det her, så ville jeg kunne se, at mine hænder de bevæger sig op og ned. Jeg kan mærke det. Og ellers så kan jeg lave, paperingen her. Jeg kan mærke efter, om han er varm og tør. Det mærker jeg jo efter. Langt de fleste, de er ekstremt svedige, kan man sige, på det her tidspunkt, ikke? Og mærke efter hans puls. Han vil jo have en hurtig puls, og det vil jo være ret naturligt med, at vi lige har været i kamp. Men jeg mærker efter, om den er svag, fordi det vil langt de fleste i den her situation, der vil den ikke være svag. Så svag regelmæssigt, men jeg vil forvente, at den er hurtig. Og det, du vil jo sikkert også ligge og have en øget respiration og puste med mindre, og det er længe siden, du er blevet skudt, og det første er nu, jeg egentlig kan komme hen til dig. Så det var mit ABC. Kapillærrespons kan jeg tage på fingrene. Er vi nu ude, han har haft kolde fingre, jamen så kan jeg tage det på brystet. D. Glasgow Coma score. De bruger AWPO. A. Alert. P. A. V. Verbal. Altså han kan svare verbal. P. På pain. Og U. Unresponsible. Det er den form for taktik, de bruger. Det er det, de skal bruge. Og så et expose, jamen så sørger for at pakke ham ind. Jeg havde jo taget, alutæppet omkring hovedet på ham ned. Nu har jeg fået ham pakket godt ind. Det er ekstremt vigtigt, at man ikke, klipper tøjet i stykker herude. Fordi det kan være, at han skal have det på i lang tid. Det kan også være, at
at hvis vi klipper det i stykker, jamen, så vil han rende i også GD og falde, hvis det er, som vi lige pludselig bliver løbet over evnen igen. Det kunne jo være en rigtig stor del af den, er måske lungeskud. Så jeg har måske på nuværende tidspunkt lagt en aflastning, lavet trykaflastning. Det kan også være, at jeg har lagt halo på, altså dem her, du bruger på, på skudsår, en udgangsordning.